Jeg vil vise, hvordan man laver en trick på en seng. Og jeg starter med en varmølle på en slags en araber. Og det man skal gøre, det er, at man skal komme sådan her og tage hænderne på. Og så bare svinge sig. Og så lave 180 grader. Cirka. Og nu vil jeg vise, hvor jeg hopper op sådan her. Og skubber og laver en koldbøtte ned. Eller et rullefald. Og det man skal gøre for det, er at man bare skal hoppe. Og så bare skubbe. Og så lave en koldbøtte. Eller et rullefald. Og nu vil jeg så vise en salto. Jeg kan næsten. Og det man skal gøre, det er, at man skal hoppe så højt man kan. Og så skal man hoppe op i luften. Og så skal man bare dreje rundt sådan her i luften. Og man kan øve sig sådan her. Og så, nu vil jeg vise sådan en stå på hænder. Og det man skal gøre for at stå på hænder, det er at man skal op på hænder. Sådan her. Og så skal man bare op og holde balancen. Det var vist det.